igen. Sådan der. Jeg flyver lidt. Skal jeg bare flyve lidt tilbage igen, for at se om jeg kan se den? Jamen var den henne ved vores base, eller hvad? Den er henne i det der gamle by der. Du skal jo ikke vise vores base til YouTube. Det vil være rimelig dumt. Den vil hen ved vores nummer 2 base. Nå, ja. Jeg flyver over igen. Jeg kan ikke se den mere. Jeg er lige over der nu. Det var den er landet hen ved tankstationen. Jeg tror det er fordi de vil prøve at tanke op derovre. Hvad for en tankstation? Der er jo den der tankstation hen ved den. Hvor? Hvad siger Den der, de letter igen. Ja, det er jo inde i byen jo. Der er en bil under. Nå, De har en sort SUV under. Eller Karmo SUV. hen ved den her by, vi var ved. Mm. Og jeg kan se det, tror jeg. Er det ikke Ja. dig, der er derovre? Jo. De havde en sort bil under sig. Fuck, man. De flyver væk fra mig nu. Jeg flyver efter dem. Pas nu på, hvis de har skød for helvede. Jamen, de kan ikke skyde bagud på den måde. Så hvis jeg holder mig lige bagved dem. De fløj sgu da ikke efter os. Det var efter... Det er sgu ikke efter os, de fløj. Flyver de herovre, eller hvad? Jeg flyver efter dem. Problemet er, at det er en Blackhawk, de flyver i. Det flyver lidt hurtigere end mig. Jeg kan ikke se bilen mere, fordi den flyver så over det. De er over vores gamle base i gamle base. Altså tredje gamle base. Jeg skulle da ikke se dem. De er sgu da ikke. Jo. Jeg flyver lige bag dem. De er på vej over til aircraft dealer. Nå, jamen jeg kan se dig, dude. Kan du slet ikke se mig? Jeg kigger, så jeg ved sgu ikke, hvor du er henne. Og der. Du kan ikke se dem ordentligt jo, fordi de er jo meget længere fremme. End mig jo. De drejer lidt til højre. Øj, de så skråt op i luften nu, kan jeg se. What? Jeg tror, de vil lande ind ved aircraft dealer. Jeg ved ikke, hvad de laver. Er du sikker på, det er dem? Ja, Jeg kan se dem, jeg kan se dem. der er en Blackhawk med en SUV under. Godt, flæk dem. Flyv ind i dem. Lad nu være med crash, hvis du ikke rammer dem. Ramte jeg? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Jeg lavede bare lidt sjov med dem. Jeg kunne ikke lade være. Flyv op i mig. Jeg kunne ikke lade være. Skal jeg virkelig smadre ind i dem? Hvis du vil. Altså, Jeg ved ikke, om det er dem. ja, det er rent nok. Nu fløj de væk igen. De blev bange. Jeg er efter dem. Det er jeg. Okay, du er tættere på. Og du skal ikke crash ind i dem, for du har lidt mere end mig. Ja, jeg er rimelig meget. Du har også nøglen til den sorte SUV. Ja. Jeg kunne ikke... Øj, jeg lagde faktisk lidt der nemlig. Wow. På grund af, jeg er ikke oppe at filme. Jeg fløj virkelig bare lige under, mand. Jeg var også lige ved at smadre ind i SUV'en. Fuck, de prøver at fyre ind i mig, tror jeg. Okay, det gør det ikke. Jeg er lige i røven på dem. Det er fordi, jeg lægger lidt. Jeg tror, jeg skal sætte grafikken lidt ned på DayZ, så i stedet for, at den er op på det der allersygeste grafik på DayZ. Ja, okay. Fordi DayZ, det ser fucking fedt ud med det sygeste grafik. Hvor fuck flyver de hen? Det ved jeg ikke. De vil over til aircraft dealer for at sælge lortet. Ja, det ved jeg godt. Jeg flyver bare efter dem. Jeg har masser af fuel. Ja, det er jo. Min er næsten fuld jo. Hvem er det der er inde lige nu? Jeg tror, de skal hen for at købe Centerblocks. Hvad er det her? Der er helt andet. Daniel, er det dig? Så er det video under. Ja, Daniel, er det dig? Jeg ved ikke, hvad det laver. Jeg ved ikke. Daniel, er det dig? Yeah. De er ude med vandet. Vi følger efter en Blackhawk med en SUV under. Jeg prøvede på at crash ind i den, men jeg ramte den ikke. De flyver tilbage mod aircraft lige nu. Hvor flyver de? De flyver der. Kan du se dem? Ja, Jeg flyver over dem. det ved jeg. Fuck, det er det sindssygt. Ej, jeg kunne godt have haft gunner lige nu, mand. Prøv at tænke på, hvis vi havde gunner. Manual fire. Hood on. Det kunne have været så sjovt. Jeg flyver fucking foran den. Det er fucking irriterende. Så kan jeg ikke følge dem. De flyver fucking lavt. De kan bare ikke finde ud af at flyve lavt. Jeg er fucking vild til at flyve lavt. Det er også fucking hardcore nogle gange. Jeg prøver at lege lidt med dem. Prøver at lade som om jeg crasher ind i dem. Du skulle passe på, det crash ind i mig, så jo. Der, jeg er lige oppe i røvhul på dem. Næsten.
Jeg nærmer mig bare endnu mere. Bare flyve ind i dem. Ja, jeg skal bare lidt tættere på. De crasher mig. Crasher de dig? Du flyver lige over. De er close. Okay, dude, jeg er fucking close på dem. Kan du ikke se mig? Jo! Øj, vi flyver tæt alle sammen, mand. Han flyver mod højre. Noget der crasher dernede, det er en chopper. Hold. Hvor fuck flyver du ind, du flyver der? Ej, den flyver, nogle gange flyver den lidt hurtigere end en, synes jeg. Jamen det er, når de kommer lidt længere væk. Men de skal hen og sælge dem, det er 100 på. Hvis det var mig, så havde jeg lavet en vending. Jeg har prøvet at flyve på hovedet, hvis det var mig. Nej. Du skulle være alt for farligt. Hvad laver de? De stopper op. Nej, hvad laver de? Plæk. Jeg er fandme dum, det der. Nu kommer jeg jo fucking tæt på. Hvad så? Jeg fik dem. What? Nej, det gjorde jeg. Det var bare dig, der crashede. Hvor? Det var kun dig, der crashede, dude. Var det er jo ikke fair. Hold. Jeg smadrede lige op et prøvehul på dem jo. Der skete ikke noget med det her show. Jamen, jeg er ved at dø nu. Er du ikke død? Nej, ikke nu. Jeg er ejected nemlig. Men jeg har givet mig selv bandage, mens jeg bukker rundt op i den her faldskærm. Hvor meget blod er du? 276, og faldskærmen bukker rundt. Øj, sådan der. Nu brækker jeg vel ikke benet af det der. Nej. De lander chopperen. Jeg giver mig lige blod, så kommer jeg tilbage i fighten. Hvis de lander chopperen eller noget. Lidt blod det giver, ikke? De lander chopperen nu. Der er også noget kød. Og der eat. Dude. Ja, det ved jeg godt. Hvorhen ved aircraft-dealeren? Ja, aircraft-dealeren, de holder stille nu. Jeg gør ikke noget ved dem. Jeg tør fandme ikke at gøre noget. Jeg har fandme for mange ting, jeg har mistet. Okay, jeg er tæt på. Ja, jeg er tæt. Jeg satte SUV'en, de vil den her helt af. De tror, de kan sælge en Blackhawk. Jeg tror ikke, det bliver det der. Hvem flyver Blackhawk? Nej, jeg mangler painkillers. Jeg fandt ikke, hvorfor gik den ikke. Hvorfor var det kun mig, der crashede på det der? Jeg ved det ikke. Det var virkelig dårlig stil, det der. Det er jo ikke på grund af mig, det der. Det er jo på grund af, at det fuckede, det der. Ja, men det siger jo et fuckspil. Jeg fløj lige op i røvhul på dem. De har landet chopperen. Hvorhen, synes jeg? Hvis jeg kan løfte deres SUV. Take it. Hvorhen er det aircraft dealer? Ja. Hvorfor blev SUV'en af? Den til måske teleport tilbage. Og jeg er også blevet syg af den der crash der. Det er bredt, tror jeg. Ej. De sælger den nu. Dude, jeg er ved at dø faktisk. Jeg er syg nu også. Wow. Har du ingen til at være det? Nej. Jeg har ikke fået en skid blod og give self-blood back. Jeg tror, jeg lander chopperen. Så. Hej Christian. Jeg prøver at lande chopperen, så prøver jeg at fyre dem. Ja. Jeg er på vej mod aircraft dealerne med. Nej, de letter igen, det kan jeg ikke. De letter igen, jeg ved ikke, hvad det er. Okay, jeg kommer ind på Daisy-serveren. Altså, jeg kan næsten ikke se en skid med skærm, den er sådan helt zoom, sådan. Kan du se mig? Ej. Dude, jeg har 3700 blod. Jamen, du burde kunne høre mig. Jeg kan høre folk. Jeg kan høre en anden, der flyver. De kører rundt i SUV'en nu. De har sat en af. Skal jeg følge efter SUV'en? Kan du bare give mig et pick-up og så save mig? Jeg har jo stadigvæk en DMR på mig. Ja, hent ham, dude, så jeg har i hvert fald et lookout over deres base, hvis der. Nej, jeg bliver der. Fordi jeg tror, de flyver tilbage til banen. Jeg kan ikke se, om det er dig, der flyver der, eller om det er Blackhawken. Nej, det er Blackhawken, det der. Jeg flyver hen mod dig. Okay, jeg giver dig cuts. Nej, jeg gider fandme ikke. Jeg gider fandme ikke at sidde og kigge kort eller noget. Jamen, hvor kører den der SUV rundt den? Blackhawken flyver hen til Trader Silicon. Jeg ligger oppe i. Og jeg er hen. SUV'en er væk. Dude, du flyver over mig nu. Stejl op nu. Jeg er lige her. Ja, flot. Ja, du skal også lige give mig et drop i Trader City Glen, fordi så skal jeg lige købe noget shit til mig. Hvor er du henne? Under dig. Ja. Sådan der. Hui! Så hurtigt over til Trader City Glen. Ja, jeg kom. Jeg skal fandme hurtigt have noget nu. De
det er det henne. Så kan du lige snakke med dem. Hvad så? Er jeg chopper fuck? Nå ja, det er derfor, de tager det hen. Det er fordi chopperen fucked. Ja. Jeg Dem. synes bare ikke, jeg kunne se, sådan den svingede ikke eller noget. Nej, enten ramte jeg i Sovin måske. Nej, det kan man ikke. Nej. Du ramte dem, det så jeg tydeligt. Jeg skubbede lige op i Hælerød. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bare blev skubbet lige frem. Det forstår jeg heller ikke. Jeg synes, at de burde være... Jeg skulle næsten have prøvet på at lande nogen på dem i stedet for. Nå, men sådan jeg fløj over, og så faldt jeg nedad, så ikke min propel ramte. Så det var deres eller ja, så min fed. Ja, de er. Hop ud. Der, eject. Jeg har ikke set skid. Hallo? Gutter? Øj, der er Blackhawk. Hvor fedt. Lad os som om det ikke er dig der. Nå nej, de så jo at... Og du letter dit nå. Hvad så, gutter? Gammel svin, mand. Jeg er ved at dø, gutter. Hold nu kæft. Hvad så? Hvor meget beskadiget er den, gutter? Skal jeg gøre det, de crash? Ej, den er næsten ikke beskadiget. Prøv at lande nogen på den. Du dør ikke af det, dude. Jeg holder om min skak. Jeg køber noget imens, for jeg kan ikke se en skid. Jeg holder min skak. Hvis de ikke vælger at blive crash op i mig. Her er kommet en Humvee, dudes. Ja, det er dem. Er det bredt af dem? Også vel. Jeg ved det ikke, men der sidder i hvert fald en oppe i gunner. Jeg giver ikke en fuck til ham her. Jeg er helt ude i i hans svinge. Jeg giver ikke en fuck, han prøver at komme ud. Prøv at lande nogen på den. Nej, jeg gider. Bare hold op i luften, så han ikke kan komme væk. Så lad ham gøre det. Så er der fandme fight! Han kan kun ryge ned i dig, dude. Han kan kun dø af det der. Jeg fik den. That explosion! Døde du? Nej, jeg er ikke død. Jeg har masser af blod. Jeg er 11.000. Ej, de kører væk i Humvee nu. Ja. Hvad så? Fed svin, mand. De er fede svin. Du skal fandme ikke flotte med vores chopper. Hvad så? Er du ved at dø, din fede svin, blikst? Eller hvem fuck du er? Det er Johnny, dreng. Er det Johnny-drengen der? Det er Johnny-drengen, er det ikke? Johnny, dreng, er inde deromme. 100 B. Jo. Hvem er du så? Pas på, fordi de kommer ind i SUV med gunner nu. Nå, men hvorfor er det, du crasher op i min heli? Fordi at du ikke skulle prøve lidt. Når I fucking prøver at nakke os konstant, så skal I fucking have tæsk. Ja, I prøver at nakke vores base konstant. I er fucking klamme. Da vil du sidde og sige, at dit team prøver at nakke vores base, men du er ikke med til det, eller hvad? Guys. Er du ikke Johnny, dreng? Jeg bliver nødt til at komme til deres base. Lige nu der er ikke nogen, og så skal jeg blive... Vi har ikke nogen bil. Jeg vil faktisk købe en bil. Prøv lige at vente. Er du Frederik? Hvem var det så? Kan I komme med noget at drikke? Jo, vi skal nok prøve. Jeg er hen med Clint. Jamen, jeg kan ikke høre, hvad han siger, når I... Lucifer. Hvornår... Er der en, der hedder Lucifer, han? Hvem er det, der kommer derover? Nej. Jeg kan godt lide, vi crasher ham. Du kan ikke skyde dig, Christian. Hvad er det, du er bange for? Hvad sådan? Jeg crasher så. Nej, jeg kender ham ikke. Jeg spiller mig ud. Wow, så sagde jeg det indgik. Hvem er det der? Lad være med at sige navn, Christian. Spil Bandit. Hvad er dit navn?